Sker der? Ja, sker der? Jamen, Mis! altså, jeg finder ikke noget. Men jeg tænker, at der er gået ret lang tid nu. Og jeg har sådan set færdig med alle mine tasks. Ej, jeg skal lige... Hey, Bjørn. Jeg skal lige fuel op. Jeg kan godt vouch for Sort og Bjørn, for de har ikke droppt mig. Okay, Bjørn. Hvad så? Hvad så? Hvad så? Nej, nu er vi 6 ind igen. Hey, jeg er kommet inden, du. Ej, det var et mærkeligt tal. Jeg håber da ikke, at bliver en poster igen, så. Vi kører igen, Guddersne. Ja. Jeg fik en poster igen. Ej, hvor er det da sygt, det her, mand. Det er sgu da kedeligt, når man ikke er noget. Jeg svæver, Andreas, hvis du er igen ikke, jeg bliver gal. Men man kan jo så sige, at det kan også være en idé at kigge på sin... Hvorfor er det, der er så mange, der skriver til mig nu? Nu må vi lade så væk med røret op. Gå ind i app. Jeg har mange. Ej, ikke det her swipe kort nu. Se. Oh my god. Ja, lad os lige åbne. Undskyld mig, hvor finder du den krop henne? One dead. Der er noget ved communication. Okay, Mads, jeg så... Ja, Mads! Er du dum? Okay, vent lige. Mig og Hanne, vi gik begge to i electrical, og så lavede jeg min task, og så gik han ud igen, og så har jeg ikke set det. Lad os bare skip, fordi hvis vi voter en ud, så er der større chance for, at din post er ikke. Vi skipper den over. Mads, jeg vil løgne med dig. Bjørn, han er lidt søs. Hvad er jeg så også? Har du drukket en Among Us potion, måske? En Among Us potion? Nå. Hvem er lige nu i, hvad hedder det nu? Hvem er lige nu inde i camps? Jeg var
på vej over. Ikke noget. Jeg havde lige været nede i... Jeg var i Midtby, eller det tror jeg noget. Okay, for det første, jeg kan save Bjørn, og Bjørn kan save mig. Ja, vi kan save hinanden, fordi vi stod inde i... Så det kan kun være en af jer to gutter. Vi stod... Jeg er i service lige nu. Jeg var i Midtby. Hvor er kroppen Altså, henne? vi stod inde i... Jamen, det jeg har ikke. Altså, jeg ved, der ligger en... Hvem er elektriker lige nu? Jeg var nede i Electrical. Men jeg er Der var lige, en eller anden. jeg er lige løbet derned, og så er jeg på vej over mod Cams. Fordi der ligger højt en død i Electrical, fordi der er en, der ventede fra Electrical til Midtbay. Nej, fordi jeg stod inde i Electrical. Og der stod jeg og min task, og så løb jeg ud igen og løb op mod security. Der var ikke nogen derinde. Så det må være over i højre side. Ja. Altså, hvem har vi live lige nu? Hvem har vi lige? Vi kan godt skip igen. Vi har ikke brug for vote, fordi så vinder en påstand. Ja, vi skal lige være sikre. Nej, vent. Eller hvad? Det er sort. Jeg er ikke så at sige det. Det er Ja, sort. prøv lige at Jeg høre hold nu her. kæft. Andreas, Jeg var i Midtby, det er den anden side, det ligger. De kan jo ikke komme af. prøv lige Jamen, at- jeg ved, der er en, der ventede rundt jo. Og det kan også godt være grønt, der venter rundt. Der er en eller anden, der har ventet i Midtbay. prøv lige- Bjørn og der er en anden. I var sammen, ikke? Ja, vi ved bare, at vi er safe, fordi vi har set scannen. Er der nogen af jer, der har Midtbay scan, eller et trash can, eller et eller andet? Nej, dem har jeg nu. Nå, vi tager chancen, og så skipper, tænker jeg. Og så må vi se... Yes. Okay. Det begynder sgu at blive tricky nu. Men du kan få det. Jeg har ikke været en poster endnu. Må jeg skulle sige. Jeg løber lige modsat vej alle andre. Sidste sekund laver den her. Nej. Når der bliver slukket lys, det er aldrig et godt tegn. Ej, hvor har jeg på fornemmelsen, der er en, der dør lige om lidt. Ej, vi tager sgu chancen. Ja. Hvad så? Og så Jamen, jeg løber ind i cafeteria, og jeg tænker, lyset Det er sort. slukket. Og jeg begyndte at blive lidt bange, fordi jeg troede, der var en, der var død der. Nå ja, vi kan bare skip igen. Altså, Men der er en af jer, der synes, der er nogen, der sås. Ja. hvis du går ned og laver din, din download-taske i med Jappen nu, så kan jeg save dig, hvis du gør det rigtigt. Ja, det er jo. Og hvis du ikke gør, så kalder... 100% der er en, der er død lige nu. Så no joke. Hvorfor det derinde igen? Jeg striber en poster. Løb nu ind og lav den. Nej. Ja, Hvor er det fucking vigtigt, hvor jeg når det, altså. Det kan kun Ej, være. hvor er du dum, Sort, altså. Det er da helt Jeg vildt. ved, Det er fuldstændig. Ja. Er vi enige om, det er ikke mig, der Ja, er det. vi ved godt, hvem det er nu. Ja, men er vi ikke enige om, at du var dræbt i security og ventet ud til Medbay, gjorde du ikke? Mig? Ja, dig. Vi ved godt, det er dig, mand. Nå, jo. Jo, fordi hvis det ikke var lidt... Jeg tænkte nok til sidst, fordi Hvid stod på Cames, og så stoppede Cames, og så kom du ud af Medbay. Yes. Men jeg tror, det gør den lige. Ja, hold nu kæft, mand. Altså, det er ikke dumme, vel? Altså, du skulle have dræbt Bjørn. Du skulle have dræbt mig, fordi så var der en større... Jeg kan Eller ikke mig. rigtig største i poolen. Jeg kan ikke miste os, de to. Det kan vi blive nødt til. Nu må det stoppe det her. Jeg vil ikke længere. Ja, vi spiller. Okay. Hvor er livet fundet henne? Det gør nok synd for broen. Altså, jeg vil lige sige, at Blå er lige løbet forbi Sort. Ja.
Jeg er lige løbet, altså jeg er ikke løbet forbi sort. Eller forbi jer, eller hvad? Det er ikke sort, der er død jo. Nej, altså vi altså... Nå ja, jeg er lige forbi jer to. Ja, det ved jeg godt. Forbi os to. Ja, det ved jeg godt. Jeg synes, det er sas. Så det kan ikke være selv. Nej, hvor er det fundet henne? Jamen, jeg vil gerne vide, hvor I er henne. Jeg står i weapons. Jeg er engine deroppe. Men dig og Bjørn, hvor kom du fra? Jeg kom op Mig? Jeg kom op fra Admin og løber ned i Storage, og så løber over i... Og sort, hvor er du henne? Jeg kom også op fra Admin. Jeg er lige noget kort. Nej, du er ikke lige kommet. Men jeg kom fra Electrical. Ah, Jeg kom fra Electrical. ja, Jo, det gjorde jeg. Du er ikke kommet forbi mig i hvert fald. Nå, okay. Fordi jeg løber, hvad hedder det nu, sådan opad i kafeteriet og helt op i hjørnet, hvor der ligger en lille fin krop og venter på mig. Eller jeg ser faktisk ikke kroppen, jeg ser bare den der report-button flagge op, og så trykker jeg bare hurtigst muligt, så jeg ikke selv blev... Hvilket hjørne er det? Jeg løb bare op, og så fandt jeg report-button. Den poppede bare frem. Jamen, det ved jeg ikke, jeg løb ind i midten, buff, så poppede report-button frem, og så trykkede jeg bare. Jeg spammede bare jer. Jeg tænkte, der er en eller anden død et eller andet sted. Altså, jeg tænker lidt mest på sorte sauce, fordi du sagde, at du kom over fra Admin. Der hvor jeg Ja, kommer jeg har været fra, og så siger du, nej, jeg kommer over fra Electrical. Jamen, Men altså, hvide. Hvilke tasker har du lavet den her runde? Hvad? Hvilke tasker har hvid lavet den her runde? Okay, jeg har lavet den der, hvor jeg skyder. Det så Broen så, men han er jo så død nu. Nå, ja. Ja, så jeg kan ikke bruge så meget. Så fyldte jeg sådan den der fuel can op. Ja. Det er så det eneste, jeg har nået. Du er ikke mere end det? Jo, jeg nåede at se i navigation. Det er fandme ikke særlig meget, du nåede på den tid, så. Men fuck det. Skal vi Lad os bare skifte det lort. Ja. Blev du sas? Men hvad er jeg så? Ja. Jeg må også pludselig. Ja, endnu en runde. Så tror jeg faktisk, vi er færdige. Ja, vi er færdige. Så stiller vi os op i security, tænker jeg. Og så kan vi stå heroppe og... Så kommer jeg ind og dræber lidt noget. Jeg svæver, det var ham. Se! Kom nu, du har den nu. Du har den. Okay. Nej! Kom lige. Jeg nåede kun lige op. Electrical. Og så, jeg spammer bare R, fordi at fordi der er højst en død op. Og så ligger Bjørn der. Kæft, mand. Okay. Hvem er det, der kommer løb? Jeg tror enten det er blå eller andet, så det er ikke ud. Altså jeg går, okay. Jeg har lige været i lower engine, og så går jeg ind i electrical for at fixe lights, og så ser jeg blå. Ja, jeg er lige løbet derind. Okay. Jeg løb forbi nogen. Jeg løb forbi nogen op i security. Jeg ved ikke, hvem det var. Og så løber jeg Det var mig og Bjørn, men Bjørn er så død nu. Så løber jeg hele vejen rundt om. Fordi jeg løber op i kafeteriet, bare løber rundt, så man kan finde et eller andet. Så løber jeg ned forbi appen igennem storage, på hele vejen ned. Og så sådan, på vej ned, så forsvinder lyset, så løber jeg derned. Og så ser vi på en report om. Ja, jeg er færdig med min task. Det tror jeg ikke passer, Må jeg lige vi er enige om, det er lige sket nu her, hvor lyset er slukket. Jeg løber bare rundt om, når jeg når hvis ikke admin slukker lyset, så løber jeg ned electrical. Fuck det så. Så popper den report op, og så reporter jeg bare. Vi så jo, han var i live lige før. Det er så dumt, ja, men jeg løb forbi nogen hele vejen rundt om. Ja, du kan snige noget derfor. Det har jeg også. Jeg skriver bare. Nej. Det er ikke godt, Mads. Hvorfor er det mig? Det forstår jeg ikke. Du er virkelig salgsmangel. Jeg ved bare, det er dig. Hvorfor skulle jeg selfie for 2 gange i streg? Fordi du er sikker. Ja, fordi det er dig. Skal du have?
skal du have R-A-P-E. Reb. Ha? Bjørn, skal du have R-A. Reb. Ah. Ikke noget. Okay. Nej, det er ondt. Jeg vidste! Ja, tak! Altså, Når jeg finder den, eller hvad? hvordan kan I ikke regne det ud? Jeg mangler kun en task. Der er indenfra. Ja, Så er jeg tilbage. Hold kæft, mand. Prøv lige, grøn står lidt og kigger på mig der Så før. siger man yes.